Hvornår har du sidst sagt undskyld? Jeg var på arbejde i går. Der synes jeg, jeg sagde undskyld. Mit navn er Ranka Skak, og jeg arbejder til daglig som psykolog. Her der møder jeg rigtig mange mennesker, som finder det svært at sige undskyld. Og lige så mange, som har en udfordring ved at modtage undskyldninger. Hvordan kan det egentlig være? Det vil jeg undersøge i det her program. En god undskyldning, det er at kigge på det menneske, som man er kommet til at gøre forkert og sige, det må du undskylde. Det er jeg ked af. Jamen, det er jo at anerkende din fejl. Altså, du har trådt nogen over fødderne, ikke? Men vi er ikke smadret gode til at sige undskyld. I dette program vil jeg hjælpe helt almindelige mennesker med at blive bedre til at sige undskyld. Jeg har brug for at sige undskyld, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Dette program er for dig, der ønsker at lære at give den bedst mulige undskyldning. Men det er også for dig, der savner en undskyldning og gerne vil vide, hvordan kan det være så svært for den anden at komme på banen. I hvert program vil vi tage udgangspunkt i en persons historie og brændende ønske om at sige undskyld. Se med i undskyldningens time. I dag skal jeg op og tale med Johan, som bor her på Nørrebro. Jeg er spændt på at høre, hvad det er for en historie, han har at fortælle. Og præcis, hvad det er, jeg skal hjælpe ham med. Det er herinde. Hej. Hej. Kom indenfor. Hej. Hej. Jeg hedder Johan. Hej. Tak fordi jeg måtte komme. Det er min kæreste. Hej. Skal vi gå hen? Ja. Tusind tak fordi jeg måtte komme. Du har en historie, du gerne vil dele. Vil du fortælle mig, hvad den handler om? For nogle år siden, der mødte jeg en pige, og vi sås over nogle måneder, hvor vi datede og hang ud og sådan noget. Så havde jeg lyst til at gøre det forbi, fordi jeg havde lyst til at være alene igen. Men så dagen efter, så ringede hun så til mig og sagde, at der var noget, hun gerne lige ville snakke med mig om. Da vi mødtes, der fortalte hun, at hun var blevet gravid. Hvordan har du det lige der? Jeg tænkte, at jeg måtte prøve så fattet og roligt som muligt at argumentere for, hvorfor hun ikke skulle beholde barnet. Og at jeg ikke ville være der for hende, fordi jeg ikke elskede hende. Og det tog hun til gengæld ikke så pænt. Det var tydeligt, at hun gerne ville beholde det her barn. Og det var om fredagen, at vi havde den her snak. Og så sagde jeg til hende, at hun blev simpelthen nødt til at have et svar klar til mig inden for nogle dage, så jeg ligesom kunne forholde mig til det. Men så om mandagen, så ringede jeg til hende, fordi hun ringede ikke til mig. Og så sagde hun, at hun havde besluttet sig for at få aborten. Hun beder mig om at tage med på abortklinikken, og der siger jeg, at det vil jeg ikke. Så hvad var konsekvensen? Samtalen kom ikke nogen steder, og hun insisterede på, at jeg skulle tage med, og jeg insisterede på, at jeg ikke skulle tage med. Så det er klart, at vi var meget, meget vrede på hinanden på det tidspunkt. Og hun synes ikke, at jeg levede op til mit ansvar. Og at i og med, at vi var blevet gravide, så jeg ikke bare kunne trække mig ud og smutte på det tidspunkt der. Så nu springer vi lidt i tid. Hvad er der sket siden? Fylder denne her oplevelse på nogen måde? Vi bor i samme område i byen, og jeg kan tydeligt huske en episode, hvor jeg kører på min cykel, og så kommer bussen. Og jeg skal jo holde tilbage for dem, der kommer ud af bussen. Og så ser jeg med det samme, at hun kommer ud af bussen lige foran mig. Og jeg har ikke set hende siden at vi råbte hinanden. Og hun var sammen med en kvinde, jeg tror det var hendes mor, som stod passivt ved siden af hende her. Og hun begynder at råbe og skrige af mig lige der på cykelstien. Foran alle de andre buspassagerer og kalder mig et røvhul og et dumt svin. Det kan være svært at sige undskyld, fordi en af årsagerne kan være, at man måske ikke synes, man har gjort noget galt. Det kan godt være, at den anden synes det, og man har gjort den anden ondt, den anden er ked af det. Men man synes egentlig selv, at der er en god grund til, at man har handlet, som man har gjort, eller sagt, som man har gjort. Så derfor føler man egentlig ikke, at man skylder en undskyldning. Så her 5 år efter, hvad tænker du om din handling? Jeg var meget, meget ung først og fremmest. Jeg vidste ikke noget om at få en abort. Så derfor så vidste jeg heller ikke, hvor smertefuldt et indgreb, og hvor betydende et indgreb det er
for en kvinde, det her. Så hvad har du brug for nu? Jeg har brug for at sige undskyld, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Og jeg kan mærke, at jeg har brug for at lægge det her bag mig. I det øjeblik, at du får sagt undskyld, så kan der ske en lettelse indeni. Man kan ligesom bære rundt på en byrde, hvis ikke man får sagt den her undskyldning. Og det er ligesom det hele letter. Reelt som om man havde gået med en rygsæk på ryggen, der var lidt for tung. Tak for at have delt din historie. Jeg blev rørt, og jeg synes, du er meget modig, at du vil tage hånd om den her situation. Så du er jo godt på vej til at få sagt undskyld. Men der er nogle trin inden, så derfor så har jeg et par opgaver til dig, som jeg vil bede dig om at se på indtil i morgen, hvor vi ses igen. Har du mod på det? Ja. Hej. Hej. Det var super spændende at være oppe og besøge Johan og høre hans historie. Jeg oplever, at han er langt i sin proces med at sige undskyld, og derfor så gav jeg ham 2 konkrete øvelser. Jeg vil nu tage tilbage til mit kontor og lave et forløb for ham. Et forløb, der meget gerne skulle ende ud i, at der bliver sagt undskyld, og forhåbentlig, at de 2 parter forsones. Hvis du har nogen, du gerne vil sige undskyld til, så kan du gøre det via dr.dk/undskyld og dele din undskyldning. På vores hjemmeside kan du se de mest kendte og offentlige undskyldninger, og du kan også finde de fulde interviews med vores eksperter. Jeg hedder Mathias Holm Pedersen, og jeg er partner og seniorkonsulent i et PR-kommunikationsbureau, der hedder Holm Kommunikation. Og vi arbejder med at hjælpe virksomheder og offentlige organisationer med deres kommunikation. Man har jo set meget det her med, at politikere især går ud og beklager noget. Og når man beklager, så ligger der jo også lidt i, at man måske ikke rigtig tager substansen af det, man har gjort, og undskylder for det, men at man ligesom lidt mere beklager over formen. Altså den her klassiske med, at man beklager, at nogen er blevet stødt over noget, man har sagt. Så kommunikerer du, at du måske ikke er uenig i det, du sådan selv sagde, men det var formen eller metoden eller den måde, som andre fremlagde det, som var problemet, og det er det, du går ud og beklager. Når du går ud og undskylder, så bliver det lidt mere, at du tager hele ansvaret, og du siger, at det var forkert, det jeg gjorde. Så det er ligesom skridtet længere end en beklagelse, fordi du siger, at det var min fejl. Der er ikke andre, som har gjort noget galt her. Det er mig, der tager ansvaret, det skulle jeg ikke have gjort.